noget i størrelse står den 3/4 gas eller sådan noget. Lyder 3/4 gas. Endnu mindre. Det er stadig i luften. Men det er bedre det med krængeord. Den skal simpelthen stort set ikke have noget krængeord. Nej, det er rigtigt nok. Sjovt, de er så store, de klapper, ikke? Ja. Ser godt ud i modsol. Det var nogle store Royal Air Force mærker på. Det var jo faktisk en god solgt Ja. til militæret. Det er rigtigt. Ja, med hotline-akten. Ja, lige snart. Var der en lyd der? Nej, det er den anden. Jeg har ingen motor. Det var, jeg tror, det er den lille der. Ja, Der er noget, der er brændt af. Nej, der er ild i den. Det er løgn. Det er rigtigt. Ja! Den kører nu. Skål. Fik du det, Tom? Ja. Aldrig set noget lignende. Gud, den brænder rigtigt. Tak, skal der flammer. Der var... Ej. Filmer du, Tom? Ja. Der var frie flammer. De er snille. Og lodtinget er bare løsnet. Vi ser engang. Tak, skæbne. Ej, hvor flot. Og det hele, det er bare på film. Man kunne se flammerne. Det var styringen. Det var dog usædvanligt. Det gav fuld gas. Det var da meget lidt fuld gas, den fik. Det skulle man tro. Det var fantastisk. Der er også brændt hul. Ja, ja, den ligger her og smelter. hul. Ej, hvor flot. Det var da godt. Braget? Der blev smelt nærmest. Ja, det gjorde det. Ligesom en kondensator, der røg eller Jeg tænkte, noget. der røg et par dun. Jeg troede, det var den lille, der flaprede rundt. Ja, og batterien overlevede forhåbentlig. Hvad hedder det? Det var da heldigt, at den ikke nåede at tænde. Nej, men hvor er propellen? Godt spørgsmål. Derovre. Der. Nå, okay. Hvorfor ligger den der? Hvordan fanden er den faldet af?